Ida, Ida, Ida. Jeg ligger med de dame, jeg swiper lidt til højre. Min løgpose er fyldt, det giver mig paranoia. Den siger, det er et match. For første gang i år, du Ida, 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 Ida. Din private Insta er 18 plus. Din bliver overhældt med Grey Goose. Ingen penge til bus, men du er med på den værste for dun. Ida, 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 Ida. Dine billeder var flotte. Du er så grim. Men det var dit ansigt, det. Du er så fucking grim. Det er muligt, vi matcher. Yes, brother. Men nu vil jeg bare væk. Ida. Ida. Ida, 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 Ida. Jeg har et fly, der venter, og en bus, jeg skal nå. Din mund er så mukken, at den selv kunne gå. Dit tøj er mere fake end din personlighed. Jeg er fucking lækker. Er min telefon ringer? Nå, hallo? Det er bare en ekspert. Hvad? Tænk dig nok. Du tager fucking fejl. Du er en af dem, jeg bare vil glemme. Jeg svarer ikke, når du ringer igen. Man skulle tro, du var Jehova, når du banker på mit dørfordun. Ida, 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 Ida. Dine billeder var flotte.